Som de fleste af jer ved, så hedder jeg Jette Benton Jespersen, og jeg stiller op til kommunalvalget. Det skal stadig være trygt at bo på Langeland, også når man er blevet gammel og svækket, så man ikke længere kan bo i eget hjem mere. Jeg går ind for, at vi bevarer plejecentrene rundt på øen, så man har mulighed for at blive i sit nærområde. Samtidig må vi erkende, at demens er i udvikling, og ca. 80% af dem, der indover ældreplejen, er enten demente eller har demenslignende symptomer. Derfor skal vi have lavet en demenslandsby, og det skal vi have lavet i Tullebølle.